Husk at like alle mine filmhoved på YouTube med min søde raten Tila, Tilda. Og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så er det bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der.